båndet på og sendt til os? Nej, det var det. Det må jeg så have været en af dine. Ja, det er min kollega. Ja. Det var godt, eller hvad? Det var skide godt. Ja, det er super. Det er godt. Ja, suverænt, at vi fik lov at se det. Ja, men det er selvfølgelig. Det var en god kamp, så for I kørte godt, så... Ej, hvor I kører, hvor I skyder! Øj! Og så er han løbet. Spiller nu på midten for fanden, mand. Ah, for helvede bøge, mand. Mor, kan vi gøre det 6 gange? Nu ser han, ser han, ser han. Kom rundt, kom rundt. Godt spillet. For helvede, mand. Rigtigt. Super. Rigtigt. Bare lad den køre lidt rundt. Det er okay. Drenge, for helvede. Det er 4 spillere, mand. Man. Så koster den. Hey!